har mest brug for det. Frisk giver frisk mund. Carlsberg Ice. Isbrygget og mere forfriskende end andre øl. It's all the good things in Mars. Milk, caramel, and thick, thick chocolate that give you the taste for it. Vind en actionferie fra to til Frankrig til en værdi af 10.000 kroner. Rejsen arrangeres af Kinoa Travels og Østergårdene Ski og Rejser. Hent en konkurrencefolder der, hvor du køber Mars. En kæreste? Tja, hun er nok det, man vil kalde en god sild. Flot. Hun tænker meget over tingene. Også sundhed. Og hun elsker hygge. I denne uge får du et guldkort sammen med dit Femina. Det er din chance for at vinde luksusdrømme de næste mange uger. Til dig fra Femina, Danmarks største pigeblad. Stryns, så godt som hjemmelavet. Man kan virkelig smage, når den er hjemmelavet. Med de bedste råvarer fra Stryns. Ops har tilbud på damepullover i mange flotte farver og mønstre til kun 79,95 per styk. Og en hel kasse Pampers bleer til kun 225 kroner. Spar 54. Ops, hvor i alverden finder du det billigere? Farvel. Far, åbner du? Hallo. Farvel. Bare for meget. Bare nydelse. Bare Yankee fra Tops. Flere end 1 million danskere modtager nu penge fra samfundet uden at bestille noget som helst. Kan det være rimeligt, når vi er mange, der arbejder mere end nogensinde? Jo, men pengene går til alle dem, som netop ikke har noget at stå op til om morgenen. Og det synes, så er vi jo 2 millioner, der er fast arbejde, så nogle penge er der vel. Skal jeg være solidarisk med folk, der bare ringer til samfundet og siger, jeg har det ligesom enormt dårligt, og jeg vil meget hellere være kunstner? Spar på krudtet, Reimer. 3 til tiden starter først efter filmen.